Fifteen, jeg kan se dig, Frøen, du er... 50 spørgsmål. Jeg kommer. Hvad så med Nick? Hun er 9. Nick, hun er nær. Nick, hun dåser. Jeg kan godt se det, Nick. Jeg har x-ray. Hvor hende tager Nick. Hun står og prøver at slå sig ind i huset. Nej! Er hun sgu inde i huset? Jeg ved, at du ved, at du også kan tage på. Okay. Ja. Ja. Jeg vil gerne have den. Der er død, Nick. Nu døde han. Du død, Nick.